Vi er i gang herude på Sluseholm, hvor vi står med et kæmpe byggeri. Jeg tror, der er 108 lejligheder. Vi har stået for betonarbejdet, og pt. Har vi lavet en kørerampe ned til kælderen, hvor vi brugte LECA som et indbygningsmateriale. Vi har valgt at få leveret af LECA, hvor det er blæst ind på grund af pladsmangel. Og på grund af, at det var et egnet produkt, sand og sådan noget, kunne man ikke bygge ind på grund af trykket, så derfor har vi valgt LECA. LECA, det er et nemt materiale at arbejde med, og det er ikke hårdt for kroppen at bruge. Og man behøver ikke at være så mange mænd at arbejde med, så derfor har de valgt LECA.